Jeg tror ikke nu. Hej. Vi skal have nogle cases. På mobilen. Og hvad så? Så skal der åbnes cases på mobil. Jeg skal lige op sådan der. Så. Det kommer til sikkert at få gode og dårlige cases. Whatever. Lad os gå i gang. Får jeg overhovedet gode? Hvilken skal vi tage? Det bestemmer du. Du kan tage den nye, hvis du vil. Wi-Fi. Tag den nye. Så, du har taget den nye, okay. Så går vi i gang. Ej, der var noget godt. Den skal fokusere, mand. Det må vi fokusere, ikke? Jeg hader det der kamera. Prøv. Jeg kan ikke åbne det her. Jeg kan... Du kan åbne den, hvor du har Dragon Law. Dragon Law. Dragon Law. Det er ikke den Dragon Law. Nej. Det er rød. Det kan faktisk ikke. Hvad er det der? Det er den profil. Det er den her. Hey, du kan trykke, så du kan hedde noget. Hvad skal du hedde? Hvor? Profil. Tryk der, hvor du tegner den lidt med. Men hvad skal du hedde? Jeg kan kraftigt ikke lave noget mellemrum. Det er lort. Lol, jeg kan ikke se tastaturet. Det er fordi, den ikke fokuserer. Undskyld, hvis man ikke kan se tastaturet, det er bare fucked up. Min mobil. Nu fokuserer den ikke på. Og Volver case. Ja, Volver, det er den anden nyeste, der var. Kom så. Jeg tænker på, at Volver er for det. Volver for et eller andet kniv. Bare for en kniv, det er bedst. Nej, hvad er det? Nå. Den her. Den får du røv i. Den får du ikke noget godt i, gætter jeg på. Medmindre du får en kniv, sådan noget godt. Der. Det er lort. Tag Bravo-kassen. Raising Phoenix. Hvor der går for Nasimov. Det værste er, at jeg har den der kamelen i CSGO. Det har jeg jo, det ved jeg godt. Men du kan få en Asimov eller en kniv. Det er du født til at få. Tak. Kom så, du kan godt. Kom så. Du skal have en kniv. Ja, de koster penge, dumbab. Breakout. Og få en... Det skulle da ikke en breakout, det er en chroma. Det troede jeg. Det er en chroma-kasse. Dragon King? No. Nej, du skal få en Dragon King. Fuck it. Det er heller ikke sådan en. Hvor er den? Hvad var det, jeg sagde breakout? Breakout, det er den med butterfly knife. Og så... Den kan jeg godt lide på. Kan du godt lide butterfly knife? Den er fucking nice. Du ved godt, den koster også ikke så meget til at skrive. Forhold til... Nej, ja, ikke forhold til noget. Bare glem det. Nå, men... Please like videoen. Og skriv en kommentar, hvad vi kan gøre bedre. Jeg fik en ikke. I Star Trek. Fedt. Så Ja. ikke så meget værd. Jeg trykker. Let me. Må jeg trykke? Ja. Skulle lige ramme. Nå. Ja, jeg trykker. Lad os se, om jeg kan få noget godt. Kan jeg få noget godt? Nej, det kan du faktisk ikke. Nej, jeg kan få røv. Du kan få den her, du kan få den her. Lort. Jeg fik et pæt 2000 Ivory. Hvad får Kan han så få noget bedre, eller hvad? Ja, det kunne jeg vist godt, hva'? Ej, sur numse. Dum, dårlig. Hvad er det bedste, jeg har fået? Jeg kan ikke sælge det helt lortet. Du skal ikke sælge ting i det der. Du kan lave en kontrakt. Jeg har fået en Red Lemonade. Det er mig, der åbnede for dig den dag, din tumpe. Nej. Du kan lave en kontrakt. Tryk kontrakt. Og så tryk på alle de blå. Alle de blå. Gå tilbage. Tryk på alle de blå. Du ser. Hvad har jeg gjort? Du skal trykke sådan her på alle de blå. Og så, Nå. når du har fået 10, der står deroppe, så kan du lave en kontrakt. Så skal du bare trykke kontrakt. Sådan, så trykker du kontrakt. What the fuck? Nå, du fik en MBC Ocean Film. Okay. Nu gør det igen. Det kan være, du er mere. Og sen på den næste side. Kontrakt. Hvor? Den der har jeg også deroppe. Ja, så skolen har jeg også den. Ja, Den er faktisk nice. du har nok. Du skal ikke kontrakt. Hvad får du? Altså, må jeg ikke bruge det der? Hvad? Skal det være på svensk? Nej, man kan godt bruge dem der. Bare hvis du har nok.
Så kan du få en penge ud af det. En mere, så kan du have en mere. Ja, den der. Så kan du få en penge. Hvad får en penge for? Red Lemonade! Party, bro. Så sidder jeg her igen. Der er nok ikke. Og jeg har en lille hund. Ja, jeg ved ikke noget. Har jeg ikke nok, hva'? Happy Bacon Sarah. Den har jeg haft. Prøv lige at zoome ind på den. Du skal se den. Altså, okay, jeg mener, altså, kan du ikke trykke på den? Tryk på den. Tryk på den. Nå, kan man ikke det? Nå, det kan man ellers i mit spil. Men okay. Så bare stop den her, eller hvad? Det burde du. Nå, men... Farvel. Så siger Lukas noget. Farvel. Farvel. Følg min kanal. Ja. For the win. Ja. Og ses. Farvel. Farvel. Jeg skal lige have en startskærm her, mand. Farvel.